4, 3, 2, 1. I samarbejde med Aarhus Håndbold, så har vi lavet 3 netværksaftener, hvor man har kunne få noget information omkring spinning. Dels så vil vi gerne køre lidt ekstra netværk, fordi det er jo netværket, når man laver noget motion. Det gør bare noget, at man kommer tæt på hinanden med relationer. Så vi har givet folk en sundhedsprofil. Det er i forhold til afdæk, i forhold til rent kondital, trivsel, stressscore osv. Det kan man faktisk tage med på arbejdspladsen også. Tu m'as promis